Hej Lone, jeg vil gerne fortælle lidt om Ved vejen af Herman Bang fra 1886. I den forbindelse vil jeg gerne starte med at fortælle lidt om det moderne gennembrud, som man sådan traditionelt set kan sige blev startet i Georg Brandes i år 1871, hvor han holdt en række forelæsninger, hvor han opfordrede til, at litteraturen og kunsten den ligesom skulle bruges til at sætte problemer under debat. På den måde der ønskede han ligesom, at kunsten og litteraturen skulle bevæge sig væk fra den passivitet, tilbageståenhed og idylliserende virkelighedsfremstilling, som hidtil havde præget den. Her der lagde Brandes især vægt på, at den skulle bevæge sig væk fra Biedermeier-litteraturen, hvor hjemmet og hyggen var det absolutte centrum, fordi han mente, at på den måde der lukkede litteraturen ligesom øjnene for virkelighedens realiteter, og det var sådan en konkret eksempel på den her idealisering, virkelighedsfremstilling, at det var Biedermeier-litteraturen. At Brandes han ligesom ønskede, at litteraturen den skulle bevæge sig væk fra, hvad den hidtil havde været, det betød, at der var nogle emner, der kom til at fylde i det moderne gennembrud, og som Brandes også ønskede skulle fylde. Her der kan nævnes forholdet mellem kønnene, hvor ægteskabet det nærmest sådan blev set som en umulighed. At ægteskabet, det var naivt at tro på ægteskabet. Herudover der tænkte man, blev der skrevet om den sociale ulighed, specielt i forbindelse med ejendomsforhold, og så samfundet sådan set generelt, hvor under man kan nævne sådan den parlamentariske og de parlamentariske og demokratiske problemer, der var i samfundet. Den introduktion, som Brandes han ligesom gav, hvor han opfordrede til, at man skulle sætte problemer under debat, det inspirerede en lang række kunstnere, hvor netop Herman Bang han bør nævnes sammen med for eksempel forfattere som I.P. Jacobsen og Henrik Pontoppidan, etc. Herman Bang han var en dansk journalist og forfatter og kritiker, og han er nævnt som en sådan helt central forfatter og aktør i det moderne gennembrud. Og især som journalist, så er han kendt for sin impressionistiske skrivestil, som vi tydeligt sådan, så eksemplificeret i teksten Branden, som er en feature eller en reportage, omhandlende branden på Christiansborg i 1884, som vi også har snakket om. Herman Bang han var i sin skønlitteratur kendt for at skrive om de stille eksistenser, hvor i specielt kvinderne ofte lå som fokus for hans litterære værker, og det er også tilfældet ved Vejen, der oprindeligt set kommer fra novellesamlingen, der netop har navnet De stille eksistenser. Ved Vejen, den handler om den her yndige og skønne dame, Katinka Bay, der forelsker sig i Hus, som flytter til byen. Men i den forbindelse, der er der bare et kæmpe stort arbejderbej, nemlig at Katinka hun er gift med stationsforstanderen og den tidligere løjtnant Mathias Bay. De bor i en lille bitte dansk provinsby, et sted i Jylland, hvilket vi sådan ved, fordi der flere gange bliver henvist til Randers som sådan den nærmeste større by. Katinka og Mathias Bay, de har sådan en ret ensformig hverdag, hvor det, der synes at fylde mest, det er de 3 gange dagligt, hvor toget det kommer forbi, og hvor de har til opgave at notere det her ned. Den her ensformige og rutineprægede hverdag, den bliver også meget sådan hurtigt et billede på Katinka som menneske, fordi hun ikke afviger fra normen, og hun afviger ikke fra hendes rutineprægede følelsesliv og hendes rutineprægede ægteskab. Hun følger, om man så må sige, bare de skinner, der er lagt ud for hende, uden at hoppe med på livets tog. Hun får altså ikke forløst de her følelser, hun har, og de følelser, der sådan så tydeligt fylder hende op. Hun får ved en enkelt lejlighed forløst de her følelser, og det er herfra, jeg gerne vil læse et af de 2 første stykker op. Det første, det viser sådan den spæde forelskelse mellem Katinka og Hus, mens det næste stykke, det viser den forløsning, der kommer på deres kærlighed. Og det kommer nu her, hvis jeg lige kan finde det. Ja. Det her, det første stykke, det er efter julegudstjenesten. Katinka gik ud af lågen med Hus. Bay blev lidt tilbage med Kjær, så de 2 gik alene hen ad vejen.
Sol lå over de blankt glitrende marker. Hister her ved gårdene havde de Dannebrog ude på flagstængerne i den høje luft. Rundt om drog kirkegæsterne hjem i flok. Katinka havde endnu julesalmerne i sit øre. Hun følte alting som i glad højtidelighed. Julen er rar, sagde hun. Ja, sagde han, og lagde hele sin overbevisning ind i jaget. Og han sagde det også rigtig kønt, lagde han lidt efter til. Ja, sagde Katinka, det var en køn prædiken. De gik lidt. Men jeg har slet ikke takket den, sagde Katinka forsjælet. Ingenting at takke for, sagde Hus. Jo, netop, jeg blev så glad. Jeg havde haft næsten magen til, og halvt forbrændt det. Ja, det ved jeg jo. De havde det sjal på, den dag jeg kom. Katinka ville ikke sige, hvor så de det, men sagde det ikke. Hun vidste heller ikke, hvorfor hun med ét blev rød, og hun for første gang mærkede, at de sagde ingenting, og søgte om noget til at få brudt tavsheden med. De kom ned til skoven, og anneksklokkerne kimede. Det var som klokkerne slet ikke ville holde op i dag. De går da med ind, sagde Katinka, og bærer ikke jul fra huset. De stod på perronen og hørte på klokkerne, mens de ventede på Baj. Det var det første, hvor man ligesom lige så stille kan mærke Katinkas tiltrækning og glæde ved at være i selskab med Baj. Det næste, det er, hvor deres kærlighed netop bliver forløst. Katinka gik ind i lysthuset. Hun lukkede døren efter sig. Hun var så træt. Og alle ordene fra bordet havde ligesom lagt sig om hende som en stor og hjælpeløs smerte. Hun sad sådan stille, da døren blev åbnet og lukket. Hus. Katinka dog. Det lød fortvivlet og i gråd, og han rev hendes hænder til sig og kyssede den og kyssede, mens han lå ned for hendes fødder. Ja, min ven. Ja, min ven. Undskyld. Katinka løsnede sine hænder og støttede sig et nu til hans skulder, mens han knælede. Ja, Hus. Ja. Tårerne løb ned over hendes kinder, så ubeskriveligt ømt lod hun hånden glide gennem den hulkendes hår. Og kære Hus, tiden vil mildne det her. Hun tog hænderne bort fra hans hår og støttede sig til bordet. Når de nu rejser, og vi ikke ses mere. Ja, sagde Hus, sådan som det må være. Nej, jeg vil altid huske den, bestandig og altid. Hun talte så mildt, med 1000 sorgfulde kærtegn i sin stemme. Katinka, sagde Hus. Han løftede ansigtet, der var badet i gråd. Katinka så ned på hans ansigt, hvor hun elskede hvert et træk. Øjnene, munden, hans pande, som hun aldrig mere skulle se. Aldrig mere være ham nær. Hun gik et skridt, som for at gå. Så vendte hun om mod Hus, der stod ved bordet. Kys mig, sagde hun, og lagde hovedet ind til hans bryst. Han tog hendes hoved mellem sine hænder og viskede under kys bestandigt hendes navn. Ja, den sidste oplevelse af scenen, jeg nu har læst op, den bliver sådan kun ved det, og man mærker ligesom kun den kærlighed, som der er mellem de to, i det glimt. For jeg synes, man skal kalde det et glimt, for det bliver ikke mere end det. Og der bliver aldrig rigtig gjort noget mere ved det. På den måde, så kan man ligesom også sige, at kysset her afslutter deres kærlighedsforhold, og historien ender mere eller mindre med, at Katinka hun dør i en alder af et par 30. Og selvom hende og Mathias Baj på ingen måde havde et forhold, hvor lysterne og gnisterne ligesom føg om ørerne på dem, så ser man her til slut, at Mathias Baj et eller andet sted havde følelser, eller i hvert fald som minimum følte en tilknytning til hende. Og det er det eksempel, jeg gerne lige vil læse op nu, som det sidste stykke, jeg vil læse op. Det er fra Katinkas begravelse, hvor der står: Da Baj så ham stå der foran kisten med foldede hænder, brast han i gråd og hulkede. Gamle pastor ventede stille med øjnene på kisten.
Stemmen lød kun så halvt højt, da han talte. Vintersol faldt ind af korvinduerne på kiste og blomster. Gamle pastor talte om de stille i landet. Stille var hun, stille i sit liv. Stille ville hun bringes til den sidste ro. Gud Herren, som kender sine, gav hende et liv i lykke hos en god husbund. Han gav hende en død i fred af den hellige ånd. Han modtag hendes sjæl. Han, som ene kender hjerter og nyrer. Han skænker sin trøst. Den ene trøster til dem, som nu sørger. Amen. Gamle Lindetav, der var ganske tyst. Ligebærerne kom frem med dejen og lille Jensen, som rev kransen af kisten. Og de så alle stående op i stolene efter kisten, som blev båret ud under sang. Det er så yndigt at følges ad, for to, som gerne vil sammen være. Der er med glæden, men dobbelt glad, og halvt om sorgen, så tung at bære. Ja, det er gammel at rejse sammen. Når fjederhammen er kærlighed. Agnes blev ved at se efter kisten. Dørene var slået vidt op mod den lyse dag. Er kærlighed. De kom hen til graven. Det gik bakke og dal for ligebærende med kisten. Torvet slap for graverkarlen og faldt ned i graven. Alle stod og ventede, til man fik fat i tovenden og fik grebet kastet rundt om kisten. Baj tog om en busk, som ville han knække den. Torvet snærede, men kisten blev skubbet ud og sank. Agnes havde lukket øjnene. Det er vemodigt at skilles ad for dem, som gerne sammen vil være. Men Gud skal lov i vor Herres stad, for evigt samles de hjertens kære. Ja, det er gammel at leve sammen, hvor Arne flammen er kærlighed. Det paradoksale i det her stykke, det er selvfølgelig, at der bliver henvendt til Katinkas liv som lykkeligt, og som om, at hendes ægteskab det ligesom bliver udtrykt som det afgørende for hendes lykke. Og det bliver især understreget med salmen, det er så yndigt at følges ad. Men til gengæld så synes jeg, det er meget fint, at der netop bliver lagt vægt på det der med, at Katinkas liv, det var stille. Og at det var stille, selvom det måske ikke nødvendigvis sådan, var hendes ønske hele vejen igennem. Yes. Og hvis man lige sådan skal snakke lidt om stilistikken i Ved Vejen, så kan man sige, at den sceniske fremstilling er meget gennemgående, som jeg også synes, man kunne mærke i de her 3 citater. Måske ikke helt så meget, som man kan andre steder i bogen, men dog alligevel. Så herunder, der er den impressionistiske stil også meget tydelig, hvilket sådan både er kendetegnende for den tid, men også understreger det usagte, der er i historien. Det der med, at man hele tiden skal fornemme det kærlighedsforhold, der er mellem Katinka og Hus. Og det bliver ikke, alt bliver ikke sagt, og det er jo netop også det, der er med den impressionistiske stil. Man skal ligesom gætte sig til lidt af det. Så i forhold til bogen, så kan man stille spørgsmålstegn om det egentlig er en novelle eller en roman. Den er jo taget ud af en novellesamling. Men fordi der er så et stort persongalleri, og den er sådan opdelt i kapitler og så relativt lang, vil jeg vurdere det til at være en roman. Det her store persongalleri og en masse små handlingsforløb gør også, at den meget let kunne blive uoverskuelig. Men den binder sig ligesom fast af det her faste trummerum og de her faste rutiner, som også er meget tydelige for Katinkas liv. Netop det her med, at toget det kommer 3 gange, og det skal følges med, og telegrafen hører man hele tiden, selv på Katinkas dødsleje. Om ved vejens tilknytning til det moderne gennembrud, så synes jeg helt sikkert, at man kan mærke en tilknytning, netop det her med, at den især sætter ægteskabet under debat, og den især tydeliggør på en eller anden måde, at det lykkelige ægteskab, det er en umulighed, i hvert fald på den måde, som man forstod ægteskabet dengang, og som ægteskaberne blev lavet dengang. Så portrætterer det også tydeligt den stille eksistens i Katinka. Dens relevans til i dag er også tydeligere, fordi at de stille eksistenser stadig ses i samfundet. Samtidig er der problemer med ægteskaberne mere end nogensinde nærmest. Skilsmisser
sker hele tiden. Og så portrætterer den en glemt provinsverden og er sindssygt godt skrevet. Man kan godt forstå, at den er taget med i kanonen.